Herre Jesus, vi takker dig, at vi kan være sammen her i dit navn omkring dit ord. Det ord, som består, når alt andet forgår. Velsign os, Jesus, gennem det, vi skal være sammen om, og give hver enkelt af os, hvad vi har brug for. Det beder vi om i dit navn. Amen. Vi skal læse fra Johannes Evangeliet, kapitel 10, vers 22-30. Så kom festen for genindvielsen af templet i Jerusalem. Det var vinter, og Jesus gik rundt på tempelpladsen i Salomos søjlegang. Der slog jøderne ring omkring ham og spurgte, er det mig, der skal køre den frem? Eller er det dig, der gør det? Okay. Jesus svarede dem, jeg har sagt det til jer, og I tror det ikke. De gerninger, jeg gør i min fars navn, de vidner om mig. Men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen kan rive dem ud af min hånd. Det min far har givet mig er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min fars hånd. Jeg og faderen er ét. Amen. Jeg har sat overskriften i Guds hånd. Og i den tekst, vi har læst, der har vi hørt noget om en genindvielse af templet i Jerusalem. Og jeg prøver lige at se, om den er tændt her. Sådan. Nu virker det. Og den fest holder jøderne den dag i dag i Israel. Den hedder Chanukka. Og der har de sådan en nyarmet lysestage, som hedder Chanukka. Og det svarer lidt til dansk jul, fordi man giver børnene gaver, og den bliver holdt normalt festen i november eller december. Det er en lysfest, og det hænger sammen med, at i år 200 før Kristus, der skete der et mirakel. Nemlig at den her olielampe, som kun kan lyse en dag med det olie, der er i den, den lyste 8 døgn i træk, uden at gå ud ved Guds mirakel. Og det skete i forbindelse med, at man genindvidede templet år 200 før Kristus. Så derfor så har man en nyarmet lysestage, og for hver dag, men her fest varer i 8 dage, for hver dag så tænder man et nyt lys. Og man har et lys, man starter med, og så et lys for hver dag i de 8 dage, for ligesom at mindes den her genindvidelse af templet. Ja. Nu skal vi lige frem her. Ja. Hvordan kan jeg vide, om jeg er i Guds hånd? Hvordan kan jeg vide, om jeg er i Guds hånd? Jesus han giver dagens tekst en klar karakteristik af dem, der er i hans hånd, og dem, der ikke er det. Han siger, men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Her taler Jesus om, hvad der kendetegner dem, som er i hans hånd. De tror på Jesus, og det gør det, fordi de lytter til hans røst og tager hans ord til sig. De har hørt Jesus sige, jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde sætter sit liv til for fårene. Og de har taget de ord til sig. De har taget imod Jesus som deres frelser. Og derved er de blevet født på ny ved hans ånd. De er blevet Guds børn og har fået del i det evige liv. De har fået Helligånden i deres hjerter. De er blevet Jesu får. Derfor kender han dem, for de hører ham til. Og derfor kender de
hans røst. Tidligere i sin tale om sig selv som hyrde, der har Jesus sagt, fårene hører hyrdens røst, og han kalder sine egne får ved navn og fører dem ud. Når han har fået alle sine får ud, går han foran dem, og de følger ham, fordi de kender hans røst. Det, som altså også kendetegner dem, der er i Jesu hånd, eller i Guds hånd, det er, at de følger Jesus. Det er derfor, han bruger billedet med får og en hyrde. Jesus er deres herre, og de ønsker at følge ham altid og alle steder. De underordner sig under hans ord og hans vilje. Derfor, når du tror på Jesus og har taget imod ham, både som din frelser og som din herre, både som din redningsmand og din leder, så ved du, at du er i hans hånd. Mine får høre min røst, at han har sat sit liv til for os. Du takker for, at han døde for dig på korset, han opstod for dig. Og jeg kender dem, siger Jesus. Fordi det tog imod mig, blev de fyldt af min ånd. Helligånden. Det er som et sejl, der er sat på os. Et kendetegn, som gør, at han kender os, og vi kender hans røst. Fordi vi har hans ånd. Og de følger mig. Helligånden får os til at bekende Jesus som Herre og tilbede ham som vores Herre. Og får os til at elske hans ord, og det at følge ham efter. Her er der en åben bibel. Der er også nogle fattige og nogle handicappede i Afrika her, som får bevilget noget hjælp fra kirken, fordi at de er i nød. De følger mig, siger Jesus. Hvorfor er Guds hånd en god hånd at være i? Hvorfor er Guds hånd en god hånd at være i? Jeg husker min fars hånd. Han var landmand hele sit arbejdsliv. Ser ham lige her. Da han startede som landmand i 1947, der var det med heste. Senere kom traktoren til. Han havde en stor og stærk hånd. Min far hørte til det, Bibelen kalder de stille i landet. Han levede trofast med Jesus dag efter dag, år efter år, i medgang og modgang. Han passede sit arbejde dag ud og dag ind, år efter år, uden de store armbevægelser. Han var ikke en mand af mange ord. Min fars hånd sled for at skabe gode kår for os 5 børn og give os en god opvækst. Og det samme gjorde min mors hænder. Da min far blev 88 år gammel, kunne hans krop ikke mere. Få dage før han døde, der besøgte jeg ham på sygehuset. Da jeg tog afsked, sagde jeg til ham, far, du er i Guds hånd. Hertil svarede han, Guds gode hånd. Det sagde han på trods af smerter og stor træthed. Det var hans vidnesbyrd efter et langt liv. Et liv, som ikke kan være uden svær modgang. Han ville understrege for mig, at Guds hånd er god at være i. På min mor og fars gravsten, der står der i Guds hånd. En af de gange, jeg besøgte far på sygehuset, sammen med min mor, der spurgte jeg, om der var en sang, vi skulle synge. De valgte sangen Salige Vished. Jesus er min. Han er min hyrde, kalder mig sin. Og i omkvædet, der synger vi, han er min glæde, han er min sang. Ham vil jeg prise livsdagen lang. Ham skal jeg evigt love hos Gud. Så sad vi der ved sygesengen og sang. Undervejs bemærkede jeg, at min mor og far tog hinanden i hånden og gav hinanden et lille fast
klem. Det var smukt. Det var ægte. Det var kærlighed til Jesus og til hinanden. Så var døden, som ventede, allerede besejret. Den var bare en overgang til det evige liv med Jesus. For Jesus siger, jeg er opstandelsen og livet. Den, som tror på mig, skal leve, om han end dør. De var i Guds hænder med deres liv. Og det er de stadig nu, i dette øjeblik. Og på opstandelsens morgen, når de skal opstå af graven, som Jesus opstod, der skal jeg møde dem lyslevende. Og så skal vi være sammen med Herren på en ny jord under en ny himmel i Guds evige rige. Så skal vi i sandhed forstå, at Guds hånd var god. Også når vi ikke kunne se det og forstå det. Gud husker hver en tåre fra livet her. Og han vil tørre dem alle sammen af vores øjne. Han vil fylde os med sin trøst og sin fred. Og så skal vi se, når målet der hos Gud, at også de mørke tråde i vores liv blev vendt til noget godt af Gud. Her i livet, der kan vi ane et mønster, men først i himlen får vi det fulde billede. Min kone broderer. Det er bagsiden. Man kan godt ane et mønster, men det ser sådan lidt rodet ud og lidt uoverskueligt ud. Og der er også nogle mørke tråde. Hvad betydning har det nu? Det er Vivi, der er mesteren for det her, som ikke er helt færdigt endnu, men bliver rigtig flot. Det er Vivi, der er mesteren. Gud er i gang med vort livs broderi. Og det kan se rodet og uoverskueligt ud, og der er mange ting, vi ikke forstår, især de mørke tråde. Men Gud er mesteren, og han skaber noget smukt og fantastisk. Guds hånd. Jesus sagde, den som har set mig, har set min himmelske far. Hvad var det, der stod i Gamle Testamentet om Gud, før hans søn blev født på vores jord og fik navnet Jesus? Jo, det er en karakteristik af Gud, som gentages flere steder. Det er de ord, som Gud råbte til Moses, da han forklarede ham, hvem han er. Han råbte, Herren, Herren er en barmhjertig og nådig Gud, sen til vrede og rig på troskab og sandhed. Det var præcis det, disciplene så hos Jesus. Apostlen Johannes skriver, og vi så hans herlighed. En herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Nåde og sandhed. Jesus åbenbarede Gud Fader for os i kød og blod. Da Jesu hænder blev slået fast på korset med nagler, der var det Guds hænder, der blev gennemboret. Apostlen Paulus siger nemlig, det var Gud, der i Kristus forligte verden med sig selv, og ikke tilregnede dem deres overtrædelser. Det var Gud, der i Kristus. Og i vores tekst i dag, der siger Jesus, mine får høre min røst, og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det min far har givet mig er større end alt andet, og ingen skal rive det ud af min fars hånd. Jeg og faderen er ét. Bemærk, at Jesus sidestiller sin hånd med Gud Faders hånd. Ingen kan rive os ud af hans hånd, og ingen kan rive os ud af Gud Faders hånd. Jesus og faderen
er ét. I Guds hånd. Hvordan er den hånd? Det er en navlemærket hånd. Arrene efter navlerne vil være der i al evighed. Han helbredte, og arrene efter Jesu navler, de vidner om, at han elsker os og har betalt den ultimative pris for at redde os. Han gav sit liv for os. Det er også en almægtig hånd. Han løftede sine hænder og stillede stormen på søen. Han helbredte de syge og uddrev dæmoner. Han gjorde døde levende igen. Intet er umuligt for ham. Det er hans hånd, du er. Ham, der er kærlighed, og ham, der er almægtig. Derfor er hans hånd en god hånd. Ja, den bedste hånd at være i. Og så et sidste spørgsmål. Hvorfor kan vi møde modgang og svære ting i livet, når vi er i Guds kærlige og almægtige hånd? Hvad skal vi gøre, når det sker? Guds mål for os som hans børn, det er, at vi skal vokse og grundfæstes i troen, så vi kan være i stand til at holde ud og nå målet, nemlig det evige liv. Et af midlerne til denne vækst og modningsproces, det er, at Gud lader os møde prøvelser af forskellige slags her i livet. Alt, hvad vi møder, skal vi derfor tage af hans hånd, i bevidsthed om, at han har tilladt det, og derfor også kan bruge det til gavn for os, også selvom det lige i øjeblikket ikke ser sådan ud. Det er den tryghed, vi har ved at være hans børn og være i hans hånd. Derfor skal vi, uanset hvad der møder os, ikke løbe bort fra ham, men løbe ind i hans favn. Vi må råbe vores fortvivlelse og vores spørgsmål til ham i vores bøn. Når vi overgiver modgangen og det svære, vi møder i hans hænder, så vender han det til gavn og velsignelse for os. Det er ikke altid, vi får det at se her i livet. For nogle ting gælder det, at det første er i himlen, at vi kan se, at Gud har vendt det til velsignelse for os. Når vi gennemgår svære tider og modgang, så sker der også det, at vi får en dybere erfaring af Guds trofasthed. Vi erfarer, at han går med os igennem den mørke tunnel og ikke svigter os. Han går med helt ud i lyset på den anden side for enden af tunnelen. Og når vi erfarer denne trofasthed, så styrkes båndene imellem os og vores himmelske far. Det er det, vi erfarer, når vi løber ind i hans favn, i stedet for at løbe væk fra ham, når vi møder noget, vi ikke forstår. Vi ser det også i salme 23, som vi har læst, hvor David han kommer med sit vidnesbyrd. Selv om jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt, for du er hos mig. Din stok og din stav er min trøst. Du er hos mig, selv når det er mørkt omkring mig. Vi ser det også i Paulus' brev til de kristne i Rom. Han siger, at vi ved, at alt virker sammen til gode for dem, der elsker Gud. Han siger ikke, at alt, hvad vi møder, er godt. Men han siger, at Gud formår at få selv det onde til at virke sammen til gode for os. Hvem gælder det for?
det her løfte. Paulus understreger, at det gælder for dem, der elsker Gud. Det vil sige dem, der er i Guds hånd. Dem, der er i følgeskab med Jesus. Hvis det svære, du møder, får dig til at løbe bort fra Gud, i stedet for at løbe ind i hans favn, så kommer du ikke til at opleve, at alt samvirker til gode for dig. Medmindre du senere vender om. Husk, at uanset hvad der sker os, så kan ingen og intet drive os ud af hans hånd, eller skille os fra hans kærlighed til os i Jesus Kristus. Det er kun, hvis du beslutter, at du vil vende Gud ryggen, og ikke længere ønsker at være i hans hånd, at du kan lide evig skade på krop og sjæl. Da Jesus nærmer sig sin lidelse og død, der siger han til sine disciple, sådan har jeg talt til jer, for at I skal have fred i mig. I verden har I trængsler, men vær frimodig. Jeg har overvundet verden. Nu skal vi høre en sang af en amerikansk kristen gruppe, som hedder Casting Crowns, som sætter ord på den her kæmpe velsignelse, det er at være i Guds hånd og have Jesus som sin hyrde. Amen.